Skal du til at fraflytte dit lejemål, så lyt godt med her. Når du fraflytter dit lejemål, så skal du være opmærksom på, at du skal indkaldes til et fraflytningssyn. Og i det her fraflytningssyn, der skal du og din udlejer gennemgå lejemålet for at se, hvad det er for nogle ting, du skal hæfte for i forbindelse med din fraflytning. Du kan kun hæfte for at tilbagelevere lejemålet i den samme stand som den, du overtog lejemålet i. Du skal så herved modtage en fraflytningsrapport, hvor i det er angivet, hvad det er, din udlejer mener, at du hæfter for i forbindelse med din fraflytning af lejemålet. Når du så har modtaget den her fraflytningsrapport, så skal du være opmærksom på, at du på et senere tidspunkt modtager en slutopgørelse, hvor det i kroner og øre er opgjort, hvad det er, du skal betale for i forbindelse med din fraflytning af lejemålet.